I 1944 traf en sovjetisk kommandør en beslutning, som man burde være blevet henrettet for ved skydning foran geledet uden ret til appel. Indsatsen var en hel divisions overlevelse og den absolute hemmeligholdelse af den massive operation Bagration. Men det mest uhyggelige i denne historie er ikke den uundgåelige krigsret. Det er fortællingen om et bagholdsangreb, der gik stik imod alle stabens planer og reglementer. Du vil høre, hvordan den vanvidsfremkaldende stilhed i den hviderussiske skov lyder, når nerverne er spændt til bristepunktet, og pulsen hamrer tungt i tindingerne. Vi vil fortælle, hvilket asymmetrisk og grusomt trick på kanten af taktisk vanvid, der gjorde det muligt for dem at knuse en tysk elite-avantgarde. Se med til slutningen. Sammenstødet mellem en granatchokket, blødende kampvognssoldat og en steril militær efterforsker vil vise, hvad den reelle frastødende pris for sådanne mirakler ved frontlinjen er. Jorden skælver. En svag rytmisk vibration forplanter sig gennem larvefødderne direkte ind i bunden af den 45 tons tunge, pansrede maskine. Inde i den rødglødende stålkasse er der intet at ånde i. Luften er mættet med den tunge lugt af diesel, overophedet metal og bidende menneskesved. Sommeren 1944. Operation Bagration folder sig ud. Besætningen på den tunge, selvkørende artilleripjece vandsmægter i varmen. Temperaturen i kampvognsrummet er for længst krøbet over 50 grader. Klaustrofobien presser mod tændingerne og snører lungerne sammen. Der er ingen plads. Rundt omkring er der kun det massive bundstykke til 152 mm kanonen, den tætpakkede ammunition og ventilatorerne, der forgæves pisker rundt i det varme støv. Laderen sidder på huk. Hans håndflader er slidt til blods. En sprænggranat vejer 43 kilo. Det er ikke bare ammunition. Det er en monolitisk klump dødt stål. At løfte den i det trange kampvognsrum betyder at ødelægge ryggen. Men han løfter den. Professionel automatik erstatter heroisme. Ingen ophøjede tanker. Kun vabler, kulilte og metallets tyngde. Bataljonschefens ordre var kort og skånselsløs. Overhold perfekt sløring. Oprethold absolut radiotavshed før begyndelsen af den strategiske offensiv. Opgaven er at gå i ét med terrænet. At blive usynlige. Men krigen smadrer stabens planer. På vægtskålen ligger 2 uforenelige lodder. Det første lod er det strenge reglement. Det andet lod er et pludseligt gennembrud fra en tysk elite-avantgarde. Fjenden har kurs direkte mod ryggen af en forsvarsløs sovjetisk division. Der er oprettet et feltlazaret. Der er forsyningskolonner. Der er mennesker, som de tyske kampvogne vil knuse under deres larvefødder på en halv time. Kommandøren kigger gennem periskopet. Støv. Sveden løber ned i øjnene. Det beskidte, stive stof på uniformsjakken klæber urokkeligt til ryggen. Han kender prisen for sin beslutning. At bryde en ordre for at redde divisionen betyder afsløring af positionen. Det betyder personlig henrettelse foran geledet for at have saboteret den strategiske plan. Krigsretten vil ikke lytte til forklaringer om reddede liv. Arkiverne vil senere registrere dette med en tør dom. Krig er ikke angrebets raseri. Det er evnen til at omsætte dyrisk frygt til kold kalkulation. Motorlarmen tager til. En tung, dyb, vibrerende lyd. Jorden begynder at skælve svagt. Sådan lyder den fremrykkende død. De kommer, hæser køreren. Jeg hører det, svarer kommandøren, uden at fjerne sit spændte ansigt fra sigtet. En kolonne. Mange. Hvis vi lader dem passere. Jeg ved det. Vores folk er derude. Ordren er tavshed. Ordre annulleret. Klar til kamp. Dialogen er kort og afhugget. Bag den skjuler sig en dump tørst efter hævn for faldne kammerater. Bag den står erkendelsen af truslen om personlig henrettelse. Et moralsk valg koger altid ned til handlingens fysik. Stilheden i den hviderussiske skov står i skarp kontrast til besætningens enorme indre spænding.
5 mand er blevet til én spændt nerve, klar til at kaste sig i kamp. Der er ingen følelser. Følelser er kun en følge af fysikken. Pulsen hamrer tungt i tændingerne. En ringen for ørerne foregriber kanonens brag. Frygten er væk. Tilbage er kun tomhed og reflekser. Den selvkørende artilleripjece er ikke bare en klodset maskine. Det er en rødglødende ovn, hvor i menneskelige karakterer omsmeltes. Den rå sovjetiske skole for konstruktion af tunge maskiner skabte disse monstre til den store krig. Ingen ergonomi. Kun tykkelsen af frontpanseret og den ødelæggende kaliber. De venter. Hver meter af afstanden har kritisk betydning. Frontpanseret på en tysk tung kampvogn kan modstå et kolossalt slag. Der kræves den rette vinkel. Der kræves den præcise afstand. 152 mm kanonen besidder en overdreven kraft, men der er kun én chance for et skud. En forbier betyder øjeblikkelig død. Panseret på den sovjetiske selvkørende kan modstå en regn af granatsplinter, men en direkte træffer fra et 88 mm projektil vil gennembore kampvognsrummet fuldstændigt. Det er en duel mellem en forhammer og en snigskytteriffel. Hvert sekund strækker sig uendeligt. Tiden mister sin vante fysiske dimension. Dette minut varede et år. Et år med sved, smerte, uerstattelige tab og blindt had. Kørerens åndedræt bliver hakkende og tørt. Han klamrer sig urokkeligt til styrestængerne. Hans knor er hvide af spænding. Motoren er slukket for at bevare stilheden. Den kolossale masse af metal er absolut ubevægelig. Inde i den trange maskine lugter der tykt af våbenfedt, krudtrøg og brændt isolering. Denne specifikke lugt æder sig for altid ind i huden, trænger dybt ind i lungerne og bliver en uadskillelig del af hvert besætningsmedlems kredsløb. Besætningens fysiologi er underlagt ét mål: at overleve og tilintetgøre. Skytten drejer jævnt på de tunge håndhjul. Raslen fra metaltandhjulene skærer i ørerne i bagholdsangrebets absolute stilhed. Mekanismen til sidejustering kræver betydelig fysisk styrke. Det er ikke et let glidende arbejde. Det er hårde ryg, der vrider håndledene og ødelægger åndedrættet. Sigtet indfanger langsomt en smal sektor. Trådkorset fryser fast på et skarpt sving på grusvejen. Støv lægger sig langsomt på optikkens tykke glas. Kommandøren vurderer ballistikken i hovedet. 152 mm er en enorm vægt. Det er en monstrøs inerti. Det tunge projektils mundingshastighed gør det muligt at knuse stærke betonbunkere, men ved skydning mod et bevægeligt pansret mål kræves en perfekt beregning af foranhold. Ingen instrumenter. Kun skydetabellen i hovedet, brændt fast gennem søvnløse nætter. Kun et sikkert øjemål og trænet muskelhukommelse. Laderen står på knæ ved hovedammunitionslageret. De tunge granater er pakket så tæt som muligt. At trække den første ud betyder uigenkaldeligt at starte tilintetgørelsens samlebånd. Det massive bundstykke står åbent. Det kolde metal venter på sin dødbringende portion krudt. Hylstret med drivladningen ligger lige ved siden af. 43 kilo stål og kraftigt sprængstof. Temperaturen inde i kampvognsrummet fortsætter med at stige stødt. Den rødglødende, indelukkede luft brænder i svælget ved hver hæseindånding. Sollyset trænger med nød og næppe gennem sløringens tætte grene. Skarpe skygger falder på det støvede, hældende panser. Udefra ligner den mange tons tunge maskine en almindelig skovbakke. En formløs bunke af våd jord og afhuggede grene. En optisk illusion. Perfekt sløring kræver ofre. Det største offer er elementær komfort og den fysiske evne til at trække vejret frit. Lungerne arbejder på grænsen af deres formåen. Opsamlet kulilte fra tidligere hårde kampe lurer stadig i metalgulvets dybe sprækker. Stilheden presser mod trommehinderne hårdere end nogen lyd.
En sådan venten nedbryder fysisk den menneskelige organisme. Adrenalinen pumpes ud. Maven trækker sig smerteligt sammen i krampe. Hjertet arbejder på højtryk og pumper med besvær det tykke blod gennem årerne. Afstand 800, lyder skyttens stemme tørt, som knækket af en gren. Vent, afbryder kommandøren hårdt. De er på march, uden sikring. Vent. Fjendens ledelse er absolut overbevist om deres fuldstændige usårlighed. Det er arrogance, og det vil koste dem livet. Den tyske avantgarde rykker frem i rolig march. Mekanismerne i deres første klasses maskiner arbejder synkront som dyre schweizerure. Men absolut alle ure går uundgåeligt i stykker ved et direkte slag fra en tung forhammer. Den selvkørende artilleripjece er netop denne forhammer. Et instrument til total ødelæggelse, fuldstændig blottet for elegance. Hver detalje i kampmaskinens indre er et råt værktøj til overlevelse. Håndtag, kontakter, pedaler. Menneske og mekanisme er smeltet sammen i én arbejdende enhed. En menneskelig fejl betyder maskinens uundgåelige død. Et maskinsvigt betyder menneskets øjeblikkelige død. En fuldstændig symbiose. Granaterne i ammunitionslageret er vidt forskellige former for død. Tunge, panserbrydende stålprojektiler. Ødelæggende sprænggranater. Hver har sin specifikke opgave. Sin ubønhørlige fysik for ødelæggelse. Valget af granattype er valget af det rette værktøj til at åbne fjendens tykke panserkapsel. Larmen vokser til et øredøvende brag. Træerne i skovbrynet begynder at skælve svagt af lydbølgen. Luften bliver tæt, næsten håndgribelig. Fjenden nærmer sig svinget. Forude ligger det beregnede punkt. Ildsektoren er for længst indskudt. Pålidelige pejlemærker er valgt. Et udtørret gammelt træ. En stor grå sten ved vejkanten. Så snart den første fjendtlige kampvogn krydser den usynlige linje mellem træet og stenen, er der ingen vej tilbage. Nedtællingen er begyndt. Den dødbringende mekanisme er sat i gang. Vejen er klemt inde af en tæt mur af træer. En smal grusvej. Det perfekte sted til metodisk tilintetgørelse. Skovens stilhed er bedragersk. Under dens tætte dække skjuler sig en perfekt ildlomme, forberedt til den intetanende fjende, som lige om lidt vil køre ud på denne smalle vej, der er låst fast mellem skoven og en ufremkommelig mose. Den sumpede, ufremkommelige mose ånder tungt af råd og stillestående vand. Det er en naturlig ambolt, der opsluger alt levende. Til venstre rejser sig en tæt, uigennemtrængelig mur af mørk nåleskov. Det er den tunge, taktiske hammer. Og lige imellem dem løber en smal grusvold. Vejen hæver sig kun 1 meter over den dødbringende sump. Det er absolut umuligt at dreje af. Et hvert tungt panserkøretøj, der forsøger at køre ud i rabatten for at manøvrere, vil øjeblikkeligt synke i den seje, sorte døn helt op til tårnet. Det er en perfekt ildlomme. En dødsfælde, som fjenden metodisk og selvsikkert kører sig selv direkte ind i. Den ingeniørmæssige løsning på en umulig kampopgave starter altid med en korrekt vurdering af terrænet. Forberedelsen af positionen har intet til fælles med heroiske propagandabilleder. Det er et udmattende, monotont og opslidende slid. For 2 timer siden var dette uanselige knæk i skovbrynet bare en lille bakke. Nu er det en omhyggeligt sløret skyttegrav til en 45 tons tung maskine. Besætningen arbejdede med korte feltspader i et rasende, hakkende tempo. Jorden, der var tæt gennemvævet af tykke fyrerødder, gav ikke efter for bladene. Rødderne blev hugget over med økser i raseri. Blodige vabler sprang i håndfladerne, og de glatte træskafter på spaderne gled i den klistrede sved og sårvæske. Det enorme kantede skrog på den tunge, selvkørende artilleripjece skulle smeltes fuldstændigt sammen med det omgivende landskab.
Grænsen mellem stål og skov skulle slettes. Grene herover. Læg dem tættere på bagbordsside. Vinklen stikker ud. Smør det ind i mudder. Mere grundigt. Giv mig spaden. Dæk løbet til. Skyggen vil afsløre os. Tørre, afhuggede kommandoer. Klirren af værktøj mod en tilfældig sten. Et tilbageholdt, stumt raseri og menneskers tunge, hakkende åndedræt, mens de arbejder på grænsen af deres fysiske formåen. Ingen overflødige følelser. Kun ren overlevelsesmekanik. Kampvognsrummet har en enorm overflade og skarpe, rette vinkler. For at bryde den geometriske silhuet blev et stift sløringsnet spændt ud over panseret, og snesevis af friskfældede fyregrene blev flettet tæt ind i det og dækket med fugtigt sort tørv. De brede, massive larvefødder blev omhyggeligt dækket med tørre nåle. Sporene efter indkørslen til positionen blev fejet væk med tunge grene, mens de bakkede skridt for fysisk at slette tilstedeværelsen af den mange tons tunge maskine i denne kvadrant. Kommandøren læner sig mod det optiske sigtes okular. Det kolde stål køler hans fugtige pande. Kontrol af optikken er et basalt spørgsmål om overlevelse. Sidejusteringen af den tunge 152 mm kanon er ekstremt begrænset af konstruktionen. Den er kun på 12 grader. Det er en kritisk lille sektor til skydning med direkte sigte. Det tunge løb, der er låst fast i en massiv pansermaske, kan fysisk ikke drejes længere. Hvis den tyske kolonne stopper eller kører forbi uden for denne smalle dødskorridor, vil besætningen være fuldstændig fortabt. At dreje det massive skrog kan kun gøres ved at starte motoren og rykke i styrestængerne. Starten af den kraftige dieselmotor vil øjeblikkeligt afsløre bagholdet med en tyk, blågrå udstødning, og larveføddernes larm vil overdøve enhver anden lyd. Derfor er fældens geometri udmålt med matematisk skånselsløshed. Krig er ikke et blindt tilfælde. Det er en præcis videnskab, hvor en fejl på 1 grad altid betales med hele besætningens blod. Fjenden nærmer sig hurtigt. Den tyske ledelses arrogance spiller paradoksalt nok de sovjetiske soldater i hænde. Elitepanserdelingerne rykker frem i en tæt marchkolonne. De er absolut overbeviste om deres fuldstændige sikkerhed på denne øde bivej, der ligger dybt bag den forventede kontaktlinje. De kraftige benzinmotorer kører med jævne, stabile omdrejninger. Afstanden mellem de tunge maskiner er minimal. Det er ikke en kampformation. Det er en selvsikker parademarch. De forventer overhovedet ikke et knusende slag fra et usynligt punkt på kortet. Deres taktiske skødesløshed bliver bagholdets vigtigste ressource. Inde i det mørke, trange kampvognsrum lugter der tykt af knuste fyrenåle, våd mosejord, spildt diesel og kras våbenfedt. Motoren har været slukket længe for at bevare den absolute stilhed. Den indre spænding bliver fysisk mærkbar, tyk som kviksølv. Den presser tungere på de sænkede skuldre end en fuld last af panserbrydende granater. Køreren sidder ubevægelig i sit jernsæde. Hans barkede hænder, dækket af små rifter, indtørret gråt ler og indgroet maskinolie, hviner urokkeligt på styrestængerne. Hans ben er spændt til det yderste, klar til i et hvert splitsekund at træde de stramme, hårde pedaler i bund. Han er smeltet fuldstændig sammen med sin maskine og er blevet en levende del af dens rå stålnervesystem. Laderen sidder ubevægelig på kanten af ammunitionslageret og støtter sin ømme ryg mod den kolde panserside. Hans eneste opgave i den kommende kamp er at sikre en uafbrudt fødning af det grådige bundstykke. At tage den første granat på 43 kilo, med kraft støde den ind i kammeret og derefter øjeblikkeligt kaste det tunge hylster med drivladningen efter. Denne række af handlinger kræver ekstrem mental koncentration og overmenneskelig muskelstyrke. Har du tørret panoramaet af? Lyder kommandørens stemme dæmpet, næsten lydløs. Rent, svarer skytten lige så kort, mens han presser sit højre øje hårdt mod gummiøjestykket. Hold den grå sten i trådkorset.
Jeg har den. Rør ikke bundstykket uden direkte ordre. Bevar stilheden. Rummet snævres ind til størrelsen af det smalle udsyn i det optiske sigte. Alle ydre påvirkninger slettes fra bevidstheden. Tilbage er kun den hurtige puls, der hamrer tungt i tændingerne, og den monotont voksende larm udefra. Jorden sender den tiltagende vibration direkte gennem bunden. Først er det kun en let, knap mærkbar sidren. Derefter afløses den af sikre, rytmiske stød. De tunge, tyske larvefødder knuser skånselsløst den tørre grusvej. Man kan tydeligt høre den karakteristiske metalliske klirren fra bælteledene og den mætte, dybe brummen fra de tunede motorer. Fuglene i skoven blev øjeblikkeligt tavse. Luften er stivnet i forventning om slaget. Hele besætningen er blevet til én spændt stålfjeder, klar til at springe ud. Hver detalje i den omhyggeligt udtænkte sløring arbejder nu for overlevelse. Skyggen fra det lange kanonløb er effektivt brudt af fastgjorte buske. Enhver tilfældig refleksion fra kighullernes glas er fuldstændig udelukket. Den selvkørende pjece er endeligt blevet til en uanselig bakke, en organisk del af det grå hvide russiske landskab, absolut umulig at skelne for snesevis af lignende bevoksede knolde i kanten af den dødbringende mose. Men inde i denne kunstige bakke hamrer 5 menneskehjerter, og der skjuler sig en kolossal ødelæggende kraft. Fældens mekanisme er spændt til det yderste. Ingen tænker nu på højere idealer eller heroiske bedrifter. Skytten tænker på tusindedele af afstanden. Køreren tænker på temperaturen af den kolde olie. Kommandøren tænker på luftfugtigheden, som kan påvirke ballistikken for den første tunge granat. Jordens vibrationer når deres maksimum. Larmen fylder hele det omgivende rum, trænger let gennem det tykke stålpanser og resonerer hårdt direkte i brystkassen på hver enkelt kampvognssoldat. Vejen foran sigtekorset er endnu tom, men lyden fortæller fejlfrit, at målet allerede er kørt ind i ildsektoren. Bag det skarpe skovsving, mens den med et knas knuser små grene fra det vildt voksende krat i rabatten, kryber en kantet, massiv silhuet langsomt og uafvendeligt frem. De brede larvefødder presser voldens eftergivende ler dybt ned. Det lange, lige løb med den karakteristiske massive mundingsbremse vipper rytmisk i takt med den langsomme bevægelse. Den skånselsløse nedtælling til det første skud mod den forreste kampvogn begynder. En maskine, hvis navn alene altid indgyder dyrisk frygt. Den dødelige duel med en tiger begynder. Tigeren ruller ud fra skovsvinget med tyngde og presser grusvolden helt ned til den hårde stenbund. 56 tons førsteklasses krubstål kravler sikkert fremad. De brede, massive larvefødder knuser det udtørrede ler til fint gråt støv. Bag det 100 mm tykke frontpanser sidder en rolig, selvsikker elite af pansertropperne. Det lange løb i kaliber 88 mm vipper rytmisk i takt med den langsomme bevægelse over vejens ujævnheder. Denne kanon blev oprindeligt konstrueret som en kraftig luftværnskanon. Dens perfekte ballistik og ekstremt høje mundingshastighed for det panserbrydende projektil gør det muligt garanteret at gennembore frontpanseret på sovjetiske mellemtunge kampvogne på en dræbende afstand af 1,5 kilometer. Det er et absolut teknologisk rovdyr på slagmarken. Bag den forreste tunge maskine følger en lang marchkolonne. 1, 2, 3. I alt 12 kampenheder. Pansrede mandskabsvogne med motoriseret infanteri, mellemtunge støttekampvogne og bagerst de tunge lastbiler med brændstof. Fjenden kører meget tæt, nærmest krofanger mod krofanger, og forventer overhovedet ikke et angreb på denne øde bivej. Jorden vibrerer så kraftigt, at en lille summende sidren forplanter sig gennem støvlerne direkte op i rygsøjlen på hver sovjetisk soldat inde i det slørede baghold. Kommandøren kigger uafbrudt gennem periskopets smalle glassprække. Klistret, salt sved løber i de irriterede øjne, men han må under ingen omstændigheder blinke. I hans hoved arbejder krigens skånselsløsheds tørre regnemaskine. Hvis man lydløst lader denne pansrede armada passere,
vil den om få kilometer uhindret nå frem til skydedivisionens positioner. Der er opstillet ubeskyttede feltlazaretter. Der står lærredstelte med hårdt sårede soldater, stabsvogne af krydsfinerer og ubevæbnede forsyningskolonner med proviant. De tyske kampvognes brede larvefødder vil metodisk og koldblodigt forvandle bataljonens lægeplads til en blodig pærevælling af mudder på præcis 20 minutter. At udføre bataljonens strenge stabsordre, bevare den perfekte sløring og lade fjenden passere, betyder bevidst at dømme hundredvis af egne folk til en sikker, pinefuld død. At bryde reglementet, egenhændigt åbne ild og sabotere planen for den globale strategiske offensiv, betyder en garanteret krigsret. Henrettelse foran geledet uden ret til appel. Krigen stiller altid mennesket over for det ultimative valg, hvor det korrekte svar ikke eksisterer fysisk. Der findes kun tyngden af det ansvar, som du er tvunget til at tage på dine skuldre. At skyde den forreste Tiger direkte i det tykke frontpanser lige nu, vil være en fatal taktisk fejl. Den monstrøse energi fra den sovjetiske 152 mm haubits kan flå det tunge tårn af den tyske maskine. Men den lange kolonne vil øjeblikkeligt stoppe, gå i kampformation og simpelthen knuse den enlige, skjulte, selvkørende pjece med deres overmagt af kanonløb. De vil skyde den i stykker på klodshold, som et ubevægeligt stålmål på en skydebane. Kanonens sfæriske pansermaske vil ikke redde dem fra den tætte krydsild fra de 11 resterende panserkøretøjer. Der kræves en ekstremt asymmetrisk, grusom beregning. Det er nødvendigt at lade panseravantgarden køre dybt ind i den forberedte ildlomme. At drive kolonnen ind i en smal fælde, hvor kampvognene fysisk ikke kan vende rundt. At slå til præcis i den svage midte, lamme bevægelsen og skabe en uigennemtrængelig, rygende prop på den smalle vold, der er låst fast mellem den dybe sump og den tætte skov. Vi lader den forreste passere, lyder kommandørens stemme dæmpet, monotont, uden en eneste følelsesmæssig modulation. Løjtnant, den slipper jo væk, hvisker skytten hæst, mens han presser ansigtet hårdt mod panoramaets kolde gummiøjestykke. Indstil snakken. Sigt på fjerde vogn. Mellemtung kampvogn. Forstået. Følger nummer 4. Er sprænggranaten klar? I kammeret, svarer laderen tungt, mens han tørrer sit svedvåde ansigt med et beskidt lærredsærme. 43 kilo. Finghætten er på plads. Vent! De ringende, uendeligt lange sekunder af stilhed hænger som tungt bly inde i det rødglødende kampvognsrum. Luften bliver så tyk af olie og sveddampe, at den er utrolig svær at trække ned i de udtørrede brændende lunger. Den enorme tiger kravler langsomt og larmende forbi den slørede ildposition i en afstand af kun få snesevis af meter. Gennem sigtets klare optik kan man tydeligt se den tyske kommandør stå ubekymret i den åbne tårnluge og dovent lade sit ansigt varme af den lune sommersol. En kort muskelsammentrækning i skyttens hånd. Et let tryk på den stramme pedal til det mekaniske aftræk, og dette levende menneske vil sammen med sit mange tons tunge pansertårn øjeblikkeligt blive forvandlet til en formløs sky af rødglødende, flænset metal. Men der må absolut ikke skydes. Skyttens ryg og nakkemuskler er låst i en hård krampe af den enorme fysiske spænding. Han drejer jævnt, millimeter for millimeter, på drejemekanismens stålhåndhjul og fører sigtekorset præcis langs den støvede grå side på den næste vogn. Inde i den ubevægelige, selvkørende pjece hersker et klimatisk helvede. Temperaturen har for længst passeret 50 grader Celsius. Den kvælende, tætte lugt af forbrændt diesel, opvarmet gummi og uvaskede menneskekroppe blander sig med den skarpe, metalliske lugt af våbenfedt. Den anden maskine passerer monotont forbi. Efter den ruller den tredje tungt gennem hjulsporene. Den metalliske klirren fra fjendens stramme larvefødder skærer smerteligt i ørerne gennem det hjemlige stålpanser.
Mekanikken i det perfekte baghold kræver en absolut iskold ro, der fuldstændig udelukker enhver form for menneskelig svaghed eller tvivl. Mennesket er tvunget til at opløses fuldstændigt i mekanismen, at blive til en fejlfri del af det massive bundstykke. At blive til en stram, spændt fjeder, der hverken kender til medlidenhed eller det dyriske instinkt for selvopholdelse. Ind i det optiske sigtes trådkår skider langsomt og uafvendeligt den kantede silhuet af en tysk mellemtung kampvogn. Det er Wehrmachts vigtigste arbejdshest. Dens lodrette sidepanser er kun på 30 mm. For den sovjetiske 152 mm sprænggranat, der vejer næsten en halv centner, er det overhovedet ingen hindring. Det er et tyndt, eftergivende stykke blik. Slaget fra et sådan monstrøst kinetisk projektil gennemborer ikke bare det legerede stål. Det knuser øjeblikkeligt hele maskinens bærende geometri, flår de tunge indre mekanismer løs og får de tykke panserplader til at revne langs svejsningerne med et brag. Det begrænsede indre rum i fjendens kampvogn vil på et splitsekund garanteret blive fyldt med tusindvis af dødbringende rødglødende splinter, og det kolossale overtryk vil med sikkerhed sprænge besætningens trommehinder og lungevæv. Afstanden mindskes hurtigt til de sikre, dræbende 300 meter. Det tunge stålprojektils bane vil på så kort afstand være absolut flad og direkte. Det er fysisk umuligt at ramme ved siden af den enorme flade side. Den taktiske fælles usynlige lykke strammes uigenkaldeligt om den tyske Mars-kolonnes stålhals. Kommandøren mærker tydeligt, hvordan det rillede stålgulv i det trange kampvognsrum sidrer svagt og hurtigt fra den tunge fjendtlige teknik, der passerer tæt forbi. Han stiger uafbrudt og koldt på det forudvalgte pejlemærke, den store grå sten ved kanten af grusvejen. Den fjerde maskine kommer langsomt og jævnt på højde med denne markør. Den perfekte geometriske position for et knusende flankeangreb er nået. Der findes ikke længere nogen vej tilbage. Stabsordren om streng sløring er brudt endeligt og uigenkaldeligt. Der er ingen vej tilbage til egne positioner i sigte. Den militære anklagemyndighed tilgiver ikke en sådan taktisk enrådighed. Forude ligger udelukkende den smalle stribe af udtørret jord, proppet til bristepunktet med dødbringende fjendtligt jern. Den pinefulde, udmattende venten afløses øjeblikkeligt af en hurtig, ekstremt hård og præcis fysisk handling. Ild. Det skarpe, korte slag fra skyttens tunge soldaterstøvle mod den hårde affyringspedal starter en uigenkaldelig kemisk proces i det tunge løbs lukkede bundstykke. Stålslagstiften rammer med utrolig mekanisk kraft det enorme messinghylsters finghætte. Den indre mekanisme fungerer fejlfrit. I kammerets trange, lukkede rum frigøres øjeblikkeligt den kolossale energi fra det antændte krudt, klar til at sprænge trommehinderne og forvandle det tunge positionsarbejde til et uafbrudt samlebånd af tilintetgørelse. Den monstrøse rekyl flår øjeblikkeligt den 45 tons tunge stålmaskine ud af stedet. 152 mm kanonen laver et kort, utroligt hårdt ryk bagud. Det massive stålbundstykke ruller med et øredøvende brag tilbage til sin yderposition inde i kampvognsrummet og er tæt på at knuse knæene på den ubevægelige skytte. Rekylbremsens mekanismer dæmper med et støn den kolossale kinetiske energi. Luften inde i det trange pansrede rum presses øjeblikkeligt sammen til en stram, rødglødende klump. Trykforskellen rammer besætningens trommehinder med enorm kraft. En tung, sej ringen for ørerne overdøver øjeblikkeligt selv det monstrøse brag fra kanonskuddet. I samme sekund flyver det tomme, rygende messinghylster ud af det åbnede kilelukke med en høj metallisk klang og en vislen. Den tykke, kvælende, grå krudtrøg fylder under enormt tryk øjeblikkeligt hele det lukkede kampvognsrum. Det bliver fysisk smerteligt at trække vejret. Ilten forsvinder. Lungerne brændes af den kemiske os. På den smalle jordvold sker en øjeblikkelig udslettelse. En tung sprænggranat med en vægt på præcis 43 kilo hamrer med enorm mundingshastighed ind i siden på en tysk mellemtung kampvogn i kolonnen.
Det lodrette panserstål med en tykkelse på kun 30 mm har ikke en chance for at modstå et så kolossalt slag. Det bliver ikke bare gennemtrængt af en panserbrydende spids. Det flækker, knækker og smuldrer langs svejsesømmene. Detoneringen af sprængladningen inde i fjendens køretøj skaber en øjeblikkelig trykforskel. Den kantede tårnkonstruktion flås med et højt knæk af tandkransen og kastes flere meter til siden, direkte ned i det sumpede grønne mudder i den ufremkommelige mose. Det lemlæstede, brændende stålskelet spærrer den smalle jordvej fuldstændigt. Kolonnens bevægelse er totalt lammet. Forenden af ildfælden er effektivt forseglet. "Spræng! Hurtigt!" raller kommandøren hæst gennem en voldsom hoste, mens han sluger den ætsende røg. "Kom så!" knurrer laderen aggressivt. Laderens rygmuskler knager under den umenneskelige belastning. 43 kilo dødt, koldt metal. Stålet, der er glat af klæbrig sved og tykt kanonfedt, skærer nådesløst ind i hans blodige håndflader. Med en flydende bevægelse, indøvet til fuldstændig muskelautomatisme, griber han en ny granat fra det nederste ammunitionslager. Et præcist kast ind i det åbne bagstykke. Metallet glider med en karakteristisk tør skratten sikkert ind i riflingen på det lange løb. Derefter ryger det tunge messinghylster med drivladningen ind i kammeret. Den massive kilelukning smækker tørt og låser granaten urokkeligt fast inde i stålrøret. Laderens fingre er dækket af friske, røde brændsår fra kontakten med det overophedede metal, men den skarpe smerte blokeres fuldstændigt af det tårnhøje adrenalinniveau. En rigtig kampvognsduel vindes ikke ved held, men ved de trænede musklers absolute udholdenhed og evnen til at modstå den ulidelige varme fra det glødende bagstykke. "Pansret mandskabsvogn! Til højre for vraget! Skyd med spræng mod infanteriet! Har målet! Giv ild!" Endnu en gang følger det knusende slag fra kanonens rekyl i det lukkede rum. Det andet skud smelter fuldstændig sammen med det langstrakte ekko fra det første. Den storkalibrede sprænggranat forvandler på brøkdele af et sekund den letpansrede tyske transportvogn til en rygende si. Det tynde, hældende panser splinters i tusindvis af skarpe metalfragmenter, hvilket sår panik blandt de overlevende fjendtlige soldater, der i rædsel forsøger at finde dækning bag de brændende vrag af deres eget materiel. Besætningen har sat ødelæggelsens nådesløse samlebånd i gang med fuld kapacitet. "De bagerste. Tankvognen er helt i halen. Ram deres brændstof. Skift mål. Afstand 900. Sprænglat. Kom så og skyd!" Laderen kan overhovedet ikke mærke sine følelsesløse arme længere. Hans åndedræt er blevet til en hakkende, pibende og anstrengt væsen. Udsugningsventilatorerne hyler på deres højeste omdrejninger, men de kan slet ikke følge med den tykke krudtrøg. Øjnene løber ustandsligt i vand på grund af de ætsende gasser. Intet er synligt ud over de matte instrumentskalaer. Hele besætningens håb hviler udelukkende på den benhårde muskelhukommelse og en blind refleks indøvet gennem tusindvis af udmattende gentagelser. Grib granaten. Løft hylsteret. Luk bundstykket. Den tunge kanon gør trone for tredje gang. Den massive stålklods sendes i en flad bue direkte mod halen af den stansede fjendtlige kolonne. En snigskytte præcis træffer i de tungt lastede brændstoftanke, skaber en mur af ild. En tyk, kulsort søjle af fedtet røg stiger øjeblikkeligt op mod den høje, lyse himmel. En uigennemtrængelig stribe af brølende flammer afskærer fjenden fra enhver mulighed for en organiseret tilbagetrækning. Fælden er klappet i fra begge sider. Den overrumplede fjende vågner endelig fra sin indledende lammelse. Det tyske motoriserede infanteri og de overlevende kampvognsbesætninger åbner en tæt modild. Kugler fra tunge maskingeværer begynder at trumme tæt og rytmisk mod det tykke, hældende frontpanser på den sovjetiske stormkanon. Gnister sprøjter fra kanonens sfæriske blænde. Udenfor raser en storm af bly. "De har spottet vores position." "De skyder med panserbådene."
Kør, bak! Hurtigt, væk bag terrænfolden. Giver fulde omdrejninger. Den kraftige starter hyler anstrengt. Den tunge dieselmotor brøler øredøvende og sender en sky af blågrå røg ud af udstødningsrørene. Vognstyren lægger hele sin vægt mod de stramme, fuldstændig umedgørlige styrehåndtag til sidekoblingerne. Maskinen på 45 tons bakker tungt og kluntet, mens den knuser de unge træstammer med et højt brag og river den fugtige skovbund op med sine brede stålbælter. Enhver manøvre under beskydning er et spil i blinde. Kuglerne rikochetterer med et modbydeligt vin gang på gang fra de massive, hældende panserplader. Inde i køretøjet når temperaturen støt sit kritiske punkt. Det rødglødende bagstykke udstråler en jævn, fortærende varme. Enhver utilsigtet berøring af det ubeskyttede metal efterlader et dybt brændsår på huden. Besætningen er fuldstændig døv efter den konstante skydning i det lukkede rum. Alle nødvendige ordrer gives udelukkende som korte råb direkte i øret eller ved hårde puff i den våde ryg. Den barske fysiologi i en tung nærkamp sletter den menneskelige personlighed og efterlader kun nøgne mekaniske funktioner i kampvognens mørke. Ræk den tunge granat. Indstil sigtekornet præcist. Pres koblingen med magt. Overlev for enhver pris inde i denne glødende kasse. Ildfælden er etableret. Fjendens kolonne er effektivt lammet og brænder voldsomt på den smalle vej. Men den største trussel er endnu ikke elimineret. Mod baggrunden af de brændende vrag og den tykke, sorte røg begynder et rovdyr, der overlevede det første slag, langsomt og uafvendeligt at dreje sit enorme, typpansrede tårn gennem kaoset. Rovdyret overlevede. Den forreste tunge kampvogn, der undgik det første knusende slag fra den sovjetiske haubits, er standset helt ude i kanten af den brølende ildfælde. Sort, tyk og fedtet røg fra de brændende tankvogne og de sprængte pansrede mandskabsvogne har lagt sig som et tæt ligeklæde over den smalle jordvold. Dette giftige slør har midlertidigt blændet den tyske maskine og berøvet dens besætning deres største fordel, den fremragende Zeiss-optik. Men bejstet med en kaliber på 88 mm gik ikke i panik. Elitebesætningen handler strengt efter reglementet. Det massive, kantede tårn med en vægt på 11 tons begynder sin langsomme, uafvendelige rotation mod skovområdet, hvorfra døden kom for få sekunder siden. Den elektriske motor hyler jævnt og ildevarslende. Det lange løb med den massive mundingsbremse famler i blinde gennem flammehavet, som en stålfinger, der søger et sikkert støttepunkt for et dødbringende slag. Inde i den sovjetiske stormkanon, der er trukket tilbage bag terrænfolden, hersker en tung, klæbrig stilhed, kun afbrudt af den anstrengte reden fra menneskelunger. Udstødningsgasser og tæt krudtrøg er smeltet sammen til en enkelt giftig blanding. Koncentrationen af kulilte har nået det kritiske punkt og forårsager en dum kvalme og skærende smerter i øjnene. Det er fuldstændig umuligt at tørre sveden af ansigtet. Hænderne er dækket af et tykt lag indgroet sod og varmt kanonfedt. På det glødende instrumentpanel tæller det mekaniske kampvognsur ubønhørligt tiden. Dets tørre, metalliske og rytmiske tikken virker lige nu som den højeste lyd på jorden. Hvert sekund af denne mekaniske tikken hamres som et tungt søm ind i kampvognssoldaternes betændte hjerner. Krig er ikke et blindt raseri i et frontalt angreb. Krig er iskold tålmodighed, hvor den, hvis spændte nerver brænder ud blot en brøkdel af et sekund senere, altid vinder. Den leder efter os, hvisker skytten knap hørbart, uden at fjerne sit rødsprængte højre øje fra gummiøjestykket. Hans stemme knækker på grund af den udtørrede hals. Lad den lede, svarer kommandøren lige så stille med tørre læber. Kør, sluk motoren. Slukket. Alle mand helt stille. Den kraftige dieselmotor tiger lydigt med et tungt suk. Nu er maskinen på 45 tons fuldstændig uden strøm og berøvet enhver mulighed for en frelsende manøvre. Det er en kolossal risiko. Det er russisk roulette med døden. Stormkanonens tunge skyts er fastlåst i det tykke frontpanser.
For at dreje det lange løb til højre eller venstre ud over de sølle 12 graders sideretning, er det nødvendigt at starte motoren igen og med magt dreje hele det massive pansrede skrog på de brede bælter. En hver motorstart betyder en øjeblikkelig udstødning af blågrå røg. En hver metallisk skratten fra bælterne mod stenene er en præcis lydpejling for en erfaren tysk skytte. Fjendens tunge kinetiske projektil vil med garanti gennemtrænge den sovjetiske kampvogn hurtigere, end vognstyreren overhovedet kan nå at træde den stramme hovedkobling i bund. I denne pat-duel vil kun den overleve, der afgiver det første og sikre skud. Laderen står tungt på knæ i en pøl af sin egen sved og spildt maskinolie. Hans forbrændte håndflader, der er slidt ind til det røde kød, klamrer sig urokkeligt til det kolde stål. Der er ikke flere panserbrydende granater i det tætte ammunitionslager. Kun de tunge sprænggranater er tilbage. 43 kilo støbejern og kraftigt heksogen. For at gennemtrænge det 100 mm tykke frontpanser på den tyske sværvægter, kræves der en hård panserbrydende kerne og kolossal kinetisk energi. En sprænggranat vil aldrig gennembryde dette seje krupstål. Den vil blot eksplodere på ydersiden og efterlade en enorm bule og afskallet maling. Det er benhård fysik, som det er umuligt at argumentere imod. Ingen panserbrydende. Gør sprænggranat klar, raller laderen hæst. Det metalliske bundstykke smækker utroligt tørt i halvmørket og låser kammeret urokkeligt. Denne skarpe lyd rammer besætningens spændte nerver hårdere end et piskesmæld. Lat. Afstand 250, konstaterer kommandøren, mens han stiger ind i det flimrende rum af ild. Vi venter på, at tyskeren laver en fejl. Han bliver nødt til at komme ud af røgen. Det enorme løb på fjendens kanon fortsætter sin blinde, matematisk beregnede bevægelse. Det glider jævnt hen over stormkanonens skjulested, tøver et øjeblik, som om det vejer skoven, og glider nådesløst videre langs skovbrynet. Tykkelsen på den sovjetiske maskines hældende frontplade kan modstå et tilfældigt strejfskud, men en direkte træffer fra en stålklods på så kort afstand vil kun efterlade våde, røde pletter på stålvæggene. Ventetiden på fjendens fatale fejl dræner hurtigt de sidste sparsomme fysiske kræfter ud af besætningen. Musklerne i ryg og nakke kramper i en stenagtig sammentrækning. Hjertet banker så hårdt mod ribbenene, at den pulserende banken kan mærkes helt nede i hælene. Man må ikke hoste. Man må ikke trække vejret dybt. Man må ikke eksistere. Skyttens øjne svømmer i ætsende salt sved. Han har ikke ret til at blinke. Hvert blink er tabte tiendedele af et sekund. Gennem sigtemidlets optik ses det tydeligt, hvordan den beskyttende timmeritbelægning på den tunge kampvogns tykke panser smelter og bobler op af den ulidelige varme. Den tyske vognstyrer kan som forventet ikke modstå det kolossale pres i den blinde zone. De brændende køretøjer bagved skaber en uudholdelig temperatur, der truer med at overophede motoren og fører til en uundgåelig detonering af kampvognens egen ammunition. Der lyder et anstrengt, højt brøl fra benzinmotoren. De brede tyske bælter river vejbanen op med en metallisk larm. Den tunge kampvogn kører langsomt og med tunge ryg fremad i et forsøg på at slippe ud af den kvælende røgsky og ud i det åbne terræn, så den endelig kan dreje sit lange skrog. Dette er præcis den skæbnesvangre fejl, som den sovjetiske kommandør så koldblodigt har ventet på. Fjendens pansrede køretøj begynder langsomt og sikkert at kravle ud fra den tætte mur af ild, direkte ind i midten af det sovjetiske sigtekorn. Frontpladen på den tyske kampvogn er placeret i en ufordelagtig ret vinkel. Men bag den findes det sårbare bælte under vognen. En sprænggranat på 43 kilo er på ingen måde en kirurgisk skalpel. Det er en monstrøs hammer, der er i stand til at knuse selve jorden. Hvis man rammer direkte under det tynde panser i bunden, vil den enorme trykbølge med garanti sprænge svejsesømmene og rive maskinens indre forbindelser i stykker,
hvilket vil forvandle elitebesætningen til en blodig masse på grund af det kolossale spring i det indre tryk, helt uden direkte gennembrydning af panseret. Det er en nøgen, kynisk kalkyle, baseret på fysikken bag en rettet sprængning. Kører, gør klar! Kommandørens stemme lyder nu som klangen af spændt legeret stål. Så snart vi er skudt, så ryk i håndtagene. Vi skal skarpt til højre. Modtaget. Skytte. Under bæltekanten. Sigt direkte under bunden. Har den nederste kant. Holder sigtet. Vent. 2 meter mere. Vent. Den enorme masse af fjendtligt metal vælter frem i lyset på jordvejen, mens de tørre løbehjul skærer gennem marv og ben. Tårnet fortsætter sin krampagtige rotation, men det lange løb peger allerede til venstre for den slørede sovjetiske position. Sekunderne strækker sig til en tyk, sirupsagtig evighed. Den fjendtlige kanon er klar til at udspy panserbrydende ild i et hvert gunstigt øjeblik. Hele besætningens liv hænger nu i en tynd tråd af matematisk beregning og ren muskelreaktion. Stålvæggen på det tyske rovdyrs frontpanser fremstår i sigtet i al sin skræmmende industrielle storhed. Men for de udmattede sovjetiske kampvognssoldater er det blot endnu et mål på en lang liste. Den tunge duel på nerver har nået sit absolute klimaks. Det absolute klimaks indtræffer øjeblikkeligt og sønderriver nådesløst den træge ventetid. Stålvæggen på det tyske rovdyrs frontpanser holder pludselig op med blot at være et blindt mål i sigtekornet. Den elektriske motor i fjendens tårn hyler pludselig op på sit maksimale. Den massive konstruktion på 11 tons laver et lynhurtigt, rovdyrsagtigt og præcist ryg. Det lange løb i kaliber 88 mm med den karakteristiske massive mundingsbremse låser sig urokkeligt fast præcis midt på den sovjetiske slørede position. Den tyske eliteskytte har gennem det tætte slør af sort røg endelig genkendt den unaturlige, alt for perfekte kontur af skovbakken. Afstanden er skrumpet til kritiske værdier. Dette er ikke længere en manøvredygtig kampvognsduel. Det er en henrettelse på klodshold. Det enorme sorte hul fra fjendens kanon stiger direkte ind i den sovjetiske kommandørs smalle kighul. Der findes ikke flere tunge panserbrydende granater i stormkanonens ammunitionslager. Den sidste blev brugt for længe siden. I det glødende stålbagstykke er der udelukkende låst en sprænggranat på 43 kilo. Hvis man rammer den lodrette 100 mm tykke frontplade på den tunge kampvogn med dette stumpe projektil, vil der ikke ske en ren gennembrydning. Eksplosionens enorme kinetiske energi vil blot sprede sig over overfladen af det tykke, legerede stål, flå timmeritbelægningen af og nådesløst brænde den ydre optik væk. Men inde i den solide panserkapsel vil den tyske besætning forblive kampdygtig. Efter sølle 3 sekunder vil de med garanti sende en panserbrydende granat retur, som uden besvær vil forvandle den sovjetiske kampvogn til en brændende massegrav. Fysikken bag et direkte slag arbejder lige nu udelukkende mod de sovjetiske artillerister. Under bunden! Sprænggranat under bælterne! Raller kommandøren desperat og river sine stemmebånd i stykker til en blodig hoste. Kører! Bak! Ryk i håndtagene! Dette er en paradoksal beslutning på kanten af taktisk vanvid. Vognstyreren lægger hele sin resterende vægt, hele sin dyriske livsvilje i de stramme, umedgørlige styrehåndtag. Den kraftige 12-cylindrede dieselmotor brøler øredøvende, mens den sluger brændstoffet. Maskinen på 45 tons laver et voldsomt, krampagtigt ryg bagud. Bælterne skærer mod stenene, og i samme øjeblik hugger føreren bremserne i med al sin kraft. Træghedens love er ubønhørlige. Den tunge stormkanons enorme, kantede næse laver et dybt, voldsomt dyk nedad og maser den fugtige skovbund. Den tunge affjedring presses til det yderste. Hældningsvinklen på det massive frontpanser ændrer sig i dette flygtige øjeblik kritisk og frelsende.
Skuddene lyder fuldstændig synkront. Den tyske skytte trykker på aftrækkerpedalen i præcis det samme tusindedel af et sekund. Den tunge panserbrydende stålklods i kaliber 88 mm flyver ud af tigerens løb med enorm overlydshastighed. Den flyver i en perfekt flad bane, rettet direkte mod det geometriske centrum af den sovjetiske kampvogn. Men på grund af det voldsomme dyk i det mange tons tunge skrog, møder stålklodsen ikke en flad metalplade, men en ekstremt skarp, glidende hældningsvinkel. Den enorme kinetiske energi finder ikke det nødvendige støttepunkt til at trænge ind. Med et øredøvende metallisk vin slår den tyske granat en sky af blændende gnister, efterlader en dyb, flænset fure i overfladen af det sovjetiske panser og rekogiterer med et vildt hyl højt op i himlen, hvor den klipper de tykke toppe af de ældgamle fyrretræer over. Stålpanseret modstod dette dødbringende slag kun takket være den pludselige ændring i skrogets geometri. I det samme flygtige øjeblik sønderrives rummet af det dybe skud fra den sovjetiske 152 mm haubits. Den tunge sprænggranat sendes i en kort, stejl bue direkte under bunden på den tyske maskine. Granaten hamrer med enorm kraft ind i den hårde jordvold lige foran fjendens åbne løb og detonerer øjeblikkeligt. Der sker en rettet sprængning af monstrøs ødelæggelseskraft. 43 kilo kvalitetsmetal og heksogen forvandles øjeblikkeligt til en lokal afdeling af helvede på jord. En trykbølge af enorm tæthed slår nedefra og op, direkte ind i det tyndeste og mest sårbare sted på den tunge tyske kampvogn. Bundpanseret. Panseret er ikke gennemboret, men fysikkens barske love kan man ikke snyde. Den kolossale forskel på det ydre og indre tryk forplanter sig øjeblikkeligt til det trange kampvognsrum i tigeren. De tykke stålplader bøjer sig blot nogle få brøkdele af en millimeter, men det er rigeligt. Fra de indvendige vægge i det enorme tyske tårn rives tusindvis af små, skarpe metalfragmenter af glødeskal af med voldsom fart. Denne sekundære splintstorm knuser nådesløst den komplicerede Zeiss-optik, river de elektriske ledninger over og flænser menneskekroppe. Samtidig sprænger det kolossale øjeblikkelige hop i det atmosfæriske tryk trommehinderne og forårsager svære barottraumer i lungerne på hele den tyske besætning. De trænede elitesoldater er øjeblikkeligt sat ud af spillet af en voldsom granatchok-konfusion. Fjendens pansrede maskine er intakt udvendigt, men totalt død indvendigt. Den perfekte ingeniørmekanisme er forvandlet til en kold jernkrypt, uden en eneste gennembrydning af panseret. Et mirakel i krig er altid kun kommandørens præcise matematiske beregning, ganget med soldatens snarrådighed på kanten mellem liv og død. Inde i den sovjetiske stormkanon, der er rullet tilbage, hersker et primitivt, dump kaos. På grund af den tætte eksplosion fra deres egen tunge sprænggranat og det monstrøse slag fra den rekogiterende granat, er lyset inde i vognen gået helt ud. Maskinen er indhyllet i en tyk, kvælende krudtos og ætsende gråt støv, der er hvirvlet op fra gulvet. Det ringer. I ørerne på hvert besætningsmedlem lyder en konstant, høj og monoton ringen på en uudholdelig, smertefuld tone. Det føles som om kraniet er ved at sprække i samlingerne af det indre tryk. Er I i live? Raller kommandøren hæst i det bælmørke kampvognsrum. Hans ødelagte stemme lyder fjern, som fra en dyb stenskat. Intakt, svarer skytten tungt for sit hjørne, mens han hoster voldsomt og krampagtigt blod og støv op for lungerne. Armene virker til at være hele, væser laderen mat, mens han i mørket mærker sine forslåede, forbrændte fingre mod det kolde stål. Køre, ikke tie stille, svar mig! Der kommer intet svar nedefra. Kun en tung, hakkende og våd, gulende lyd og en tyk, varm lugt af frisk blod, som øjeblikkeligt overdøver den skarpe lugt af brændt artillerikrudt.
Det voldsomme kinetiske slag fra den tyske stålklods mod frontpanseret gennembrød ikke stålet, men forårsagede en indvendig afskalning af metallet. Et stykke af det sovjetiske panser, der blev slået af indvendigt af den kolossale ydre rystelse, forvandlede sig til et dødbringende sekundært projektil, der rekursionerede direkte ind i førerrummet. Dette slagsmåls hjerneregnskab er gjort op. Panseret holdt, men holdt menneskene. Og her begynder det virkelige drama. Det virkelige drama udspiller sig ikke i larmen fra artilleriskuddene, men i den dybe, ringende stilhed bagefter. Det forvredne metal køler af med en modbydelig, rytmisk klikkende lyd. Den tunge, varmende lugt af frisk menneskeblod blandes uadskilleligt med den ætsende kemiske os fra det brændte artillerikrudt. Den hårdt sårede vognstyres sønderrevne brystkasse udstøder en frygtelig, våd og hakkende rallen. 3 kraftige, fysisk mærkbare billeder af døden er spærret inde i den strømløse jernkrypt. Maskinen på 45 tons hælder kluntet til højre side og balancerer faretroende med de enorme bælter på kanten af et dybt granathul. Den tunge dieselmotor er fuldstændig død. Der er intet lys. Det lukkede kampvognsrums totale, kvælende mørke gennemskæres kun af tynde, grå stråler af støvet lys, der knap trænger gennem de mudderfyldte kighuller. Det svære barottraume og granatchokket berøver fuldstændig kroppen dens normale rumfornemmelse. Det indre øre nægter at registrere tyngdekraften. Kommandøren forsøger at åbne øjnene, men øjenlågene er klistret sammen af en tyk, klæbrig blanding af kold sved, sod og hans eget størknede blod. Hovedpinen pulserer ikke rytmisk. Den knuser blot kraniet monotont indefra, som en tung, hydraulisk presse. Ringen for ørerne går over i et uafbrudt, højt og vanvittigt hyl, som fra en spændt, glødende ståltråd. Krigen opkræver nådesløst en øjeblikkelig betaling for hvert succesfuldt drab. Denne uundgåelige betaling er en total indre tomhed og tabet af den vante menneskelige virkelighedsopfattelse. Heroisme slutter præcis der, hvor den nøgne, uappetitlige overlevelsesfysiologi begynder. Adrenalinet, der kunstigt har holdt de udmattede mennesker på kanten af deres muskulære formåen de sidste 30 minutter, forlader hurtigt blodomløbet. Et voldsomt, ukontrolleret fysiologisk sammenbrud sætter ind. De hærdede hænder begynder at ryste småt og uophørligt. Den tomme mave trækker sig sammen i en smertefuld krampe på grund af den svære forgiftning fra den høje koncentration af kulilte. Lugen! Slå den højre luge op! Væser kommandøren tørt, mens han med besvær spytter sejt spyt blandet med mørkt blod ud på det kolde, riflede gulv. Den sidder fast. Panserrammen er skæv, svarer den granatchokkede lader mat et sted nede fra mørket. Hans stemme er fuldstændig blottet for enhver normal betoning. Brug kobenet. Vi bliver kvalt i krudtrøgen. Jeg slår til. Den giver sig ikke. Pres med skulderen. Samtidig. Den desperate evakuering fra den ramte, mange tons tunge maskine er en proces, der er fuldstændig blottet for enhver filmisk værdighed. Det er menneskers blinde, dyriske spræden i en trang, glødende jernsæk. Panserslugten vejer adskillige kilo dødt, koldt stål. Hængslerne, der er deformeret af den tætte eksplosion, har låst den urokkeligt fast i rammen. 2 udmarvede, halvstive mennesker presser deres slidte rygge mod det tomme ammunitionslager og sparker af alle kræfter med deres tunge støvler mod ståldækslet. Hvert synkronsslag giver et blændende jag af smerte i de traumatiserede nakkevivler. Metallet giver sig modvilligt med en modbydelig, langstrakt skratten. Ind i det mørke kampvognsrum trænger øjeblikkeligt et blændende dagslys, der skærer i de betændte øjne, og en tyk, varm lugt af brændende diesel. Nu venter det tungeste arbejde. Vognstyreren. Hans store krop er sunket livløst sammen over styrehåndtagene. Et stykke af det indvendige stålpanser, der blev slået af den massive frontplade efter det monstrøse kinetiske slag fra fjendens granat, har gennemboret hans tykke lærredsjakke.
At trække en voksen mands tunge, livløse krop ud gennem den trange, ubekvemme lugeåbning er en ingeniørmæssig opgave, der kræver det yderste af muskelkraften. Tykt blod har dækket stålpedalerne. Fingrene glider hele tiden på metallet. Træk i lærredsremmene. Han er for tung. Han hænger fast i bagstykket. Hold hovedet fast. Lad det ikke ramme kanten. Tag imod ham på det ydre panser. De vælter tungt ud på det flade, opvarmede dæk over motorrummet. Den friske skovluft rammer de forbrændte, betændte lunger hårdere end en støbejernshammer. Kommandøren falder kraftløs på knæ direkte på radiatorens varme jerngitter. Han kaster galle op i voldsomme opkastninger. Laderen ligger ved siden af på maven og sluger febrinsk ilt med vidt åben mund. Omkring den ubevægelige stormkanon udfolder der sig et surrealistisk billede af total mekanisk udslettelse. Den perfekt beregnede ildfælde fungerede med en fejlfri matematisk grusomhed. Den smalle jordvej er over hundreder af meter fuldstændig dækket af forvredne, tykt osende vrag af 12 tyske elitekøretøjer. Den brølende ild fortærer grådigt det tykke gummi på løbehjulene og de detonerende rester af maskingeværbælter. Enkelte tørre knald fra patroner, der sprænger i flammerne, bryder den ringende, døde stilhed. Kommandøren kravler tungt ned fra det riflede panser til den svedende jord, mens han klamrer sig med ulydige, rystende fingre til de påsvejsede stålhåndtag. Benene giver øjeblikkeligt efter og kan ikke bære hans vægt. Han tager nogle få usikre, vaklende skridt mod det enorme, rygende vrag af den forreste tiger. Fjendens tunge maskine står fuldstændig stille. Det rettede sprængslag rev dens bundpanser op, men det ydre, tykke, lodrette panser er visuelt uberørt. Ved siden af det forvredne, sprængte bælte ligger et menneske ubevægeligt. Det er den tyske vognkommandør. Den enorme trykbølge fra det indre overtryk har kastet ham ud gennem den åbne tårnluge. Hans sorte ulduniform er halvt forbrændt. Ansigtet er forvandlet til en sammenhængende, pulserende, blodig maske. Venstre arm er vendt unaturligt i en ret vinkel i det knuste skulderled. Den lemlæstede tysker trækker vejret hæst og drejer langsomt med en enorm fysisk anstrengelse hovedet mod lyden af skridt. Deres blikke mødes. 2 trætte professionelle. 2 ansigtsløse ståltandhjul i den globale krigs gigantiske, nådesløse maskineri. I denne lange, direkte øjenkontakt er der absolut intet af det had, man ser på propagandaplakater. Der er ingen smålig skadefro. Ingen triumf fra den overlevende vinder. Der er kun en dyrisk, dyb rædsel for dødens uafvendelighed og en absolut iskold, sjæleætsende tomhed. Krigens mekanik har gjort dem lige, og kun efterladt den ene med få korte minutter i tung dødskamp på den beskidte jord, og den anden med det evige, uudslettelige minde om denne kvalmende stank af brændt menneskekød. Den sovjetiske vognkommandør vender sig tavst væk. Den indre tørst efter retfærdig hævn, som uafbrudt havde brændt i ham før dette bagholdsangreb, er nu fuldstændig slukket. Men i stedet for den forventede lettelse, kom kun en døv, uafbrudt ringen fra granatchokket og en tung, uoverkommelig erkendelse af den kolossale personlige pris for hans egen overlevelse. Tag fat i skuldrene på ham, kommanderer han hæst og mekanisk den overlevende besætning, mens han nikker mod den bevidstløse kører. Vi søger ind i mosen med det samme. Han er for tung. Vi kan ikke bære ham gennem mudderet. Vi skal bære ham. Tag et fast greb under armene. Skal vi efterlade kommandoradioen? Vi efterlader absolut alt. Vi tager kun de personlige våben med. En udmattende, uendelig og scenerivævende march begynder. Den dødbringende mose møder de overlevende kampvognssoldater med sin kolde, ældgamle ligegyldighed. Det sorte, stinkende og eftergivende døn suger de tunge støvler til sig, så de synker i til knæene. Hvert skridt fremad kræver en kolossal anstrengelse af de overbelastede lårmuskler.
Benene sidder urokkeligt fast i de klæbrige hængedøn og nægter at bevæge sig. De slæber på den næsten 100 kilo tunge dødvægt af deres hårdt sårede kammerat. Sommersolen bager nådesløst gennem de spredte kroner af de sygelige træer, og salt sved løber i stridestrømme ned over de beskidte ansigter og blander sig med tørvestøvet. De små menneskers absolute ensomhed over for den enorme, ligegyldige hviderussiske natur knuser endeligt den menneskelige vilje. Fjendens pansrede armada er fuldstændig tilintetgjort, men den skånselsløse krig fortsætter for dette mandskab lige nu, i hver eneste ny, tung og hæs indånding. Kommandøren stopper op et kort sekund. Han vender sig tungt med hele kroppen og ser længe på resultatet af sine barkede hænders arbejde. 12 tykke søjler af sort olieret røg stiger jævnt op mod den klare sommerhimmel og markerer stedet for det perfekte bagholdsangreb. Den taktiske opgave er udført upåklageligt. Skyttedivisionen er med garanti reddet fra den sikre død under bælterne. Elite-avantgardens panserkolonne er brændt ned til grunden. Men i brystet er der absolut ingen glæde. Den tømte, udbrændte sjæl registrerer dette matematiske faktum med en stålregnemaskines tørre, ligegyldige præcision. Forud ligger en lang, udmattende vej gennem ufremkommelige skovmoser mod deres egne stillinger. Vejen fører netop derhen, hvor den grusomme, svedgennemblødte skyttegravs sandhed uundgåeligt vil støde sammen med stabsefterforskernes kolde, mistroiske mistillid. Stabsefterforskere tror kategorisk ikke på mirakler. Deres virkelighed består af tørre tal, reglementets strenge paragrafer og upåklageligt lige linjer på topografiske kort. Krig på papiret er en ideel, velsmurt mekanisme med forudsigelig manøvregeometri. Krig i virkeligheden er en grusom, beskidt improvisation på kanten af menneskelig formåen. Papirfronten lever altid efter sine egne nådesløse love, hvor taktisk initiativ ofte sidestilles med en forbrydelse. Den udmarvede besætning når frem til deres egne troppers forpostlinjer først ved det grå, kolde daggry. 3 vaklende, udmattede mænd slæber tungt et blodigt regnslag hen over det våde græs med den bevidstløse kørers krop. Deres ansigter er forvandlet til stive, ubevægelige masker af indtørret tørvemudder, dybt indlejret krudtslam og tykt våbenfedt. Uniformsjakkerne står stive som brædder af størknet blod og stinkende mosedøn. De ligner overhovedet ikke sejrherrer fra en plakat. Det er ekstremt udmattede, karnatchokkede arbejdere fra en tung industriel minedrift, der ved et mirakel er sluppet ud af en sammenstyrtet skakt. De omkringstående soldater ser på dem med stum forstening. Skyttegravssandheden ser altid præcis sådan ud. Beskidt, skræmmende og frastødende. Kommandøren bliver straks eskorteret direkte til feltstabens kvarter. Den underjordiske bjælkehytte møder kampvognssoldaten med en skarp, uvant lugt af stærk tobak, frisk tryksværte og tørt høvlet træ. Denne civile kontorlugt skærer fysisk i lugtesansen på en mand, hvis lunger det sidste døgn har været fyldt til randen med ætsende kulilte og den kvalmende stank af brændt menneskekød. Bag et groft sammenstykket, men rent vasket bord sidder en efterforsker fra den særlige afdeling. Han bærer en upåklageligt ren, omhyggeligt presset uniform. Ikke et eneste tilfældigt støvfnug. Halsbindet lyser blændende hvidt. På bordet ligger perfekt lige stakke af papmapper og sirligt spidsede blyanter. Kontrasten mellem dette sterile, sikre kontormiljø og den sodsværtede vognkommandør er slående. Mellem dem løber en uoverstigelig, usynlig mur. Efterforskeren bladrer metodisk og uden hastværk gennem de tynde sider i personmappen. Han ser ikke ind i kampvognssoldatens betændte øjne. Han ser udelukkende på de strenge papirformularer. Hvert ord fra stabsofficeren falder tungt, som en blykugle på en tom metalbakke. De forlod egenhændigt deres kamuflerede skydestilling. Efterforskerens stemme lyder jævn, kold, uden en eneste følelsesmæssig modulation. Vi tog imod en mødekamp.
svarer kommandøren tørt, mens han med besvær bevæger sin udtørrede, opsvulmede tunge. Divisionen var under direkte trussel fra et flankeangreb. De overtrådte en kategorisk ordre fra kommandoen. De brød den absolute radiotavshed og afslørede en hel sektor før begyndelsen på en omfattende offensiv operation. Fjendens panseravantgarde var på vej direkte mod de forsvarsløse bagtropper. Der var ubeskyttede forsyningskolonner og felthospitaler. Vi blokerede vejen. En besætning mod et forstærket Wehrmacht-kompagni. Efterforskeren løfter endelig et tungt, mistroisk blik. De påstår, at de har ødelagt 12 fjendtlige panserkøretøjer og stoppet en tung elitekampvogn med et enkelt skud under bunden. Netop. Ammunitionen er fuldstændig opbrugt. Køreren er hårdt såret af sekundære splinter. Kanonen er sat ud af drift. Det er en åbenlys løgn. Et kluntet påfund, der skal skjule kriminel fejhed og tabet af en kostbar kampvogn, som de egenhændigt har efterladt i skoven. En tung, trykkende pause hænger i bunkeren. Man hører kun det jævne, tørre tik fra stabens vægur. Denne lyd sender øjeblikkeligt kommandørens bevidsthed tilbage til det bælmørke indre af den strømløse selvkørende kanon, og får musklerne til at trække sig sammen i forventning om et uundgåeligt, dødeligt træf. Men her skyder de ikke med panserbrydende projektiler. Her knuser de skæbner med et metodisk pennestrøg på tykt papir. Sanktionsmaskineriet fungerer som en enorm, sjælløs mekanisk sorteringsstation. Efterforskeren dypper uforstyrret sin stålpen i det dybe blækhus. Den skarpe metalspids begynder med en modbydelig skraben at krasse i overfladen på en ren afhøringsprotokol. Denne svage krassen virker nu udholdeligt høj for kommandøren. Betydeligt højere end det tunge brag fra metalbælter. Kommandøren bliver stående i retstilling. Hver eneste lille bevægelse forårsager en skarp, pulserende smerte i de stive, traumatiserede rygmuskler. Det svære sprængtraume fortsætter med at hamre mod de medtagne trommehinder med en uafbrudt, høj og monoton ringen. Han ser tavst på efterforskerens perfekt rene, velplejede hænder. Disse hænder har aldrig bakset med tunge stålgranater på 43 kilo inde i et glødende pansret tårn. Disse lange, tynde fingre har aldrig skrabet afrevne stykker af en kammerats brændte hud af det rødglødende bundstykke på en 152 mm kanon. Kontorets formelle logik nægter kategorisk at rumme den irrationelle fysik i ekstrem menneskelig overlevelse. Baglandets kolde, professionelle mistillid presser tungere på kampvognssoldatens skuldre end det flertonstunge panser fra en ødelagt fjendtlig kampvogn. En absolut, reel, mærkbar trussel om en øjeblikkelig krigsret hænger over ham. Straffeparagrafen for ikke at udføre en direkte ordre i en kampsituation foreskriver kun én straf. En hurtig, nådesløs arkebusering foran geledet uden ret til appel. Den udmarvede soldats tørre svar, fulde af stædig indre værdighed, splindres gang på gang mod bureaukratiets døve betonmur af mistanke. Papirfronten kræver altid uomstødelige beviser, ikke usammenhængende beretninger fra granatchokkede soldater. Hans skæbne hænger nu i en tynd tråd. Hele den frelsende sandhed befinder sig dybt inde i skoven, blandt de rygende stålskeletter af tyske kampvogne. For at fjerne de monstrøse anklager om forræderi, må kontorets sterile virkelighed støde sammen med de uomstødelige fakta, som kun feltopklaringen kan levere. Feltopklaringen arbejder hurtigt, lydløst og ekstremt effektivt. En gruppe erfarne infanterister i beskidte sløringsdragter når ud til kanten af den dybe, hvide russiske mose. Stabens sterile topografiske kort løg ikke. Den smalle jordvej er fuldstændig blokeret af forvredet metal. 12 massive, udbrændte stålskeletter udmer stadig langsomt og udsender en kvælende lugt af brændt gummi og smeltet aluminium.
Den tyske elite panseravantgarde er ophørt med at eksistere. Opklaringsfolkene registrerer tavst og med barsk professionalisme den sprængte bund på den forreste tunge kampvogn. De ser tårnene på de mellemtunge vogne, der er flået af det kolossale indre tryk. De finder forkullede rester af tyske uniformer blandt de sorte vrag. Sideløbende hermed opsnapper hærens stabsradiofolk fjendens paniske radiomeddelelser. Fjenden anmoder desperat om medicinsk evakuering og rapporterer hysterisk om et pludseligt sammenstød med overlegne styrker af tungt sovjetisk artilleri. De tørre, skånselsløse fakta knuser øjeblikkeligt efterforskernes kolde, bureaukratiske mistanke. Bataljonschefen går personligt ned i den fugtige efterforskningsbunker. På hans hårde ansigt, dækket af dybe rynker, er der ikke skyggen af en undskyldning. Krig tåler ingen tomme civile følelser. Der findes kun én streng konstatering af et bekræftet faktum. En kort, skarp bevægelse med blyanten og den tunge anklage for desertering og bevidst overtrædelse af en ordre ryger for evigt i papirkurven. Rapporten er fuldt ud bekræftet af opklaringen. Bataljonschefens stemme lyder jævn og tung. Vi trækker deres vogn ud med bjergningskøretøjer inden solnedgang. Men tilbage til tjenesten, løjtnant. Forstået. Vender tilbage til tjenesten. Besætningen har desperat brug for forstærkning. Bataljonschefens anerkendelse udtrykkes ikke i lange taler, men i den øjeblikkelige tilbagevenden af en erfaren specialist til hans dødbringende arbejde. Retfærdighed ved frontlinjen måles udelukkende i militær nødvendighed. En levende, ekstremt motiveret og renset professionel er mere værd end 1000 døde helte. Den globale krig er et gigantisk, uendeligt industrielt samlebånd, der konstant kræver udskiftning af slidte dele. Den hårdtsårede kammerat, der er ude af spillet, skal erstattes med det samme. Ellers vil den 45 tons tunge, selvkørende kanon forblive et ubrugeligt stykke metal. I veteranholdets barske mekanisme, sammensvejset af spildt blod og fælles frygt, integreres en helt ny del. Det er en uerfaren og dødsens angst radiomand ved navn Ignat, der er ankommet fra reserven. Den nyankomne tripper usikkert ved siden af det sodsværtede, splinterskadede frontpanser på den evakuerede maskine. Han bærer en helt ny uniformsjakke, der aldrig er blevet vasket. Den lugter af et sikkert depot bag fronten, af tør sæbe og frisk bomuld. Denne fredelige lugt står i skarp kontrast til den tunge, kvalmende stank af brændt diesel, indtørret blod og gammel, sur sved. Denne stank er trængt uigenkaldeligt ind i huden og håret på veteranerne. Ignats hænder ryster svagt. Han ser på de dybe furer fra fjendtlige granater i panseret med en lammende rædsel. I hans vidt åbne øjne afspejles forståelsen af, at denne trange stålkasse kan blive hans personlige massegrav allerede i morgen tidlig. Kommandøren går helt tæt på radiomanden. Ingen påtaget medfølelse. Ingen opmuntrende klap på skulderen. Den skånselsløse skyttegravsrutine tilgiver ikke menneskelig svaghed. Instruktionen gennemføres ekstremt kort og kontant. Kamperfaring videregives altid gennem frygt og skarpt indprintede reflekser. Hør efter, radiomanden. Din faste plads er forrest til højre. Forstået, herre løjtnant. Den unge nybegynders stemme knækker over i et usikkert pip. Du har ikke forstået en skid. Husk den vigtigste regel for overlevelse. Pas på piskantennen som dine egne øjne. Uden stabil radioforbindelse er vi bare blinde killinger i skoven. Javel, jeg skal passe på den. Inde i vognen når temperaturen op på 50 grader under kamp. Du skal trække vejret økonomisk. Spar på luften. Hvis vognen bryder i brand, så kommer du ud som nummer 2, hverken før eller siden. Den nederste nødlem binder ofte, hvis skroget bliver skævt. Du skal slå til med et stålkoben af alle kræfter. Er der spørgsmål? Nej, herre løjtnant. Denne tørre dialog hugges ud i korte, vægtige sætninger. Veteranerne forsøger overhovedet ikke at lære den nye at kende. Et menneskes navn får først reel betydning, når vedkommende har overlevet sin første kontakt med fjenden.
Indtil da er han bare endnu en enhed på papiret. En simpel funktion til modtagelse og afsendelse af radiosignaler. Et ekstra par hænder, der skal række et maskingeværmagasin frem eller hjælpe med at laste en massiv granat ind i tårnet. Besætningen tager imod forstærkningen uden overflødige ord. Den overlevende lader, hvis forbrændte hænder er viklet ind i beskidte forbindinger, rækker bistert i gnat en sort olieret klud. Det er ikke en gestus af kammeratskab. Det er en direkte ordre om straks at begynde at rense mekanismerne for krudtslam. Den nyankomne kravler kluntet ind i det mørke, afkølende indre. Han begynder øjeblikkeligt at hoste voldsomt, kvalt af den tætte, indelukkede luft. Hans smalle skuldre trækker sig instinktivt sammen i et anfald af klaustrofobi. Men han bider tænderne sammen og begynder metodisk at skrubbe bundstykkets kolde stål. Den virkelige overlevering af erfaring sker netop nu, gennem dette ætsende sorte smørefedt og de hudafskrabede knor. Retfærdigheden skete fyldest, men den uendelige krig giver ikke tid til et pusterum eller sorg over de faldne. Den enestående bedrift af en enkelt besætning, der koldblodigt tilintetgjorde et helt kampvognskompagni, er allerede omsat af stabsskriverne til tørre linjer i en officiel rapport. Det unikke taktiske mesterværk blev blot til et veludført stykke arbejde. Besætningen bliver sammen med deres kampvogn igen en del af den Røde Hærs enorme maskineri. Den selvkørende kanon er fyldt med frisk diesel. Ammunitionsreolerne er lastet med nye, tunge sprænggranater på 43 kilo. Det granathærgede, men overlevende stål er igen klar til kamp. En kølig sommernat nærmer sig. Mørket skjuler barmhjertigt de friske ar på det tykke frontpanser. Den kraftfulde 12-cylindrede motor starter med et øredøvende brøl og udspyr en tyk sky af giftig røg. Den velkendte vibration forplanter sig gennem de tunge bælter direkte ned i den fugtige jord. Bataljonen modtager en ny melding. Forude ligger en lang natmarch som en del af en kolossal panserarmada. Den kolossale panserarmada knæver sig tungt ind i natmørket. Hundreder af dieselmotorer smelter sammen til en sammenhængende lav brummen, som får selve jorden til at ryste. Sommeren 1944 fortsætter sin nådesløse nedtælling. Luften er tyk af lugten af diesel, støv og afkølende metal. Natmarchen ligner ikke en parade. Det er en udmattende bevægelse af en enorm krigsmaskine mod et nyt, blodigt slag. Kørerne bider sig i læben til blodet flyder, for ikke at falde i søvn bag styrestængerne. Kighullerne er dækket til, og lygterne er slukket for at overholde mørklægningen. Det eneste orienteringspunkt i mørket er det svage blå lys på panseret af den forankørende vogn. Afstanden holdes på et minimum. Enhver fejl betyder en kollision mellem de flertons tunge stålskrog. Den 45 tons tunge selvkørende kanon kører i den tætte formation. Inde i det stadig indelukkede tårn vugger den udmattede besætning rytmisk. Lige før marchen gennemførte kommandøren en sidste inspektion af sin maskine. Hans barkede fingre, dækket af maskinolie, gled langsomt over det kolde, bulede stål på det massive frontpanser. Det tykke panser bestod prøven. Det reddede liv. Hver eneste dybe bule er et grusomt minde om overlevelse på kanten af det mulige. Det monstrøse slag fra en tysk 88 mm granat efterlod et langt, sølvskinnende ar med flængede kanter på den skråplade. Kommandøren så længe på dette spor. Det er ikke bare en skade. Det er den visse død, størknet i stål, som kun ramte ved siden af med nogle få millimeter, fordi bremserne blev trådt i bund i tide. Splinter har hakket malingen tæt og forvandlet overfladen til et ru rivejern. Kampvognen ser vansiret ud, men den er i live. Krig tilgiver ikke naive illusioner. Den sletter metodisk et hvert fredeligt billede fra hukommelsen og erstatter dem med lyden af bundstykket, der smækker i, og den monstrøse tyngde af en støbejernsgranat. Besætningen er tavs. I det trange rum, gennemsyret af sved og blod, er der ikke plads til tom snak. Sprængtraumet giver sig stadig til kende med en pulserende smerte i baghovedet og en uafbrudt ringen for ørerne.
Den nye radiomand klemmer krampagtigt om sine knæ i sit mørke hjørne. Han begynder først nu fysisk at forstå den sande pris for hver kampkilometer. Veteranerne ser ikke på ham. De stiger ind i mørket, hver især sunket ned i sin egen indre stilhed. I deres hærgede kroppe er der ikke mere adrenalin tilbage, kun en ekstrem muskeltræthed. Men under denne fysiske afmagt gemmer der sig en ubøjelig stålkerne af karakter. Denne indre kerne har intet til fælles med billig plakatpatos. Store ord overlever ikke her. De brænder op ved den første ildkamp. I hjerterne på disse mænd lever en kold, absolut rolig erkendelse af den historiske nødvendighed i deres grusomme gerning. De søger ikke personlig ære. De udfører bare et beskidt, tungt og livsfarligt arbejde, som der ikke er andre til at udføre. At lade tusinder af tons dødbringende metal passere gennem deres ødelagte rygge. At udholde kampvognens helvedesagtige temperatur. At bære deres lemlæstede kammerater ud af mosen. Denne barske skyttegravsrutine, blottet for filmisk glans, er fundamentet for den kommende sejr. Tilintetgørelsen af fjenden er ikke en abstrakt idé. Det er en konkret ingeniøropgave, målt i kalibre og tons. De brede metalbælter fortsætter med skånselsløst at male jordvejen i stykker. En panserarmés stålskridt er uafvendelige. 12 udbrændte tyske maskiner blev efterladt langt bagude, forvandlet til rustent skråt i kanten af den hviderussiske mose. Den tyske panseravantgarde var teknisk upåklagelig med sin Zeiss-optik og sit 100 mm tykke Krupp-panser. Men denne krigsmaskine knækkede mod en usynlig hindring. En kolossal menneskelig udholdenhed og en iskold taktisk beregning fra en simpel sovjetisk kommandør. En sporløs glemsel venter dem, der kom for at tilintetgøre. For dem er der kun beredt navnløse tørvegrave og kold aske. Besætningen på den tunge, selvkørende kanon vil aldrig forsvinde i denne glemsel. Deres stive, olierede uniformer, deres slidte håndflader og deres tørre ordre er den monolit, som det historiske minde smedes af. Mindet om sådanne mennesker har ikke brug for marmorsokler. Det lever i generationernes genetiske kode. Det giver genlyd som en respektfuld smerte i hjerterne på dem, der kender prisen for en fredelig himmel. Det tunge arbejde udført af disse formælte mænd lagde fundamentet til en verden, hvor man kan trække vejret frit. Deres ubøjelige vilje og evne til at overskride alle grænser for at redde deres kammerater er den højeste form for soldatered. Natten begynder at vige. I øst bryder en bleg stribe af et koldt sommerdaggry frem. De kantede konturer af hundreder af pansrede maskiner træder frem gennem morgentågen. Den enorme hær bevæger sig mod vest som en gigantisk ståltrumle. Det tunge løb på 152 mm haubitsen peger sikkert fremad. Forude venter nye forsvarslinjer, nye bitre tab og nye ekstreme overvindelser. Men gengældelsesmaskineriet er sat i gang. Denne stållavine kan ikke stoppes. Hver omdrejning af drivhjulet bringer fjendens endelige sammenbrud nærmere. Sejren bliver ikke let. Den vil kræve mange flere af disse navnløse bedrifter på kanten af menneskelig udmattelse. Men den er uundgåelig. Fordi der bag styrestængerne og sigterne sidder mennesker, som har lært krigens sandhed. Overlevelse er ikke held, men resultatet af et metodisk arbejde udført af professionelle. Folk fra den ældre generation vogter over denne barske skyttegravs sandhed. Dette minde er i live. Det videregives ikke gennem slogans, men gennem en tavs respekt for dem, der udførte deres blodige arbejde til den sejrrige ende. Legeret stål kunne bøje og smelte, men de mennesker, der var lukket inde i det, viste sig at være stærkere end noget metal. Det uafvendelige stålskridt fra den kommende store sejr lyder præcis sådan. Tungt, uafbrudt og absolut uundgåeligt.